waves, rolling high and mighty traps. Pounce with fire on flame and roads, using ideas as my maps. We'll meet our edges soon, said I, proud neath heated brow. Ah, but I was so much older then, I'm younger than that now. I was so much older then, I'm younger than that now. My Back Pages var den første ting, vi overhovedet overvejede at indspille. Og der lå grundig tænkning til grund for det. Ja, der var jo meget overvej på det der tidspunkt. Vi vidste jo slet ikke, hvem vi var i virkeligheden. Vi var nogle mennesker, som havde fundet ud af, at vi skulle ud og synge sammen. Ja. Og ingen var kommet længere end det, der handlede om nogle høje stole og nogle akustiske guitarer og nogle gode historier og nogle rigtig gode sange, som vi hver for sig skulle have med os i lommen, når vi mødtes omkring musikken. Men det kunne være godt at have sådan en slags visitkort, et lydeligt visitkort. Altså det er bare sådan, at i moderne musik, eller sådan har det jo virkelig altid været, som var der også for The Beatles, at det er meget god idé at have noget, som de kan spille i radio. Og det tænkte vi også, når nu vi skulle ud og gøre vores hoser grønne over for publikum, så kunne det være smart at have en sang. Men der er det usædvanlige, sing, at vi er fire mennesker, som er vant til at stå i midten. Ja. Så hvis vi skulle lave noget, der var troværdigt i forhold til, at vi var fire forsanger, så skulle vi også finde noget, der havde rigtig mange vers. Og så fik Søren den med hjem i virkeligheden. Ja, fordi den var jo lang. Søren gjorde den lidt længere. Det bekymrede os meget i forhold til rettet. Men det er jo endt med at gå rigtig, rigtig godt. Og så kan man sige, så blev den et eksempel på nogle af de ting. I starten, der vidste vi mere om, hvad vi ikke ville, end hvad vi ville. Altså, ja. For eksempel, da du er meget begejstret og kom og sagde, nu er jeg i et orkester, hvor vi er fire sanger, og vi er nogle herrer og nogle damer, så skal vi da synge California Dreaming. Og så var der tre mennesker, der råbte i kor. Nej! Det er for obvious, sagde de, og jeg har bare drømt om at spille det nummer i hele mit liv. Og det er bare ikke blevet... Nå, det skal nok komme. Ja, det kan godt være, at hvis vi har gjort det her tilstrækkeligt længe, så kan det godt være, at du får lov til sidst, fordi at så vil det, at det er et obvious valg, når vi er 15 år inde i sing-sing-sing-karriere. Så vil det blive så vil obvious. Det kæmpe stort år. Nej, gør de det? Ja. Ej, hvor er det frækt. Hvor med alting er, den tekst, der er i den sang her, har også givet os godt indhold til mange lange stunder, fordi den er ikke sådan lige til, men nu kan jeg fortælle den undrende lytter, at den her lange, meget ordrige tekst, jeg har fået udlagt teksten af en af dem, der kender Bob Dylan, og hans univers bedst, nemlig Billy Cross, og han siger, at den her sang er Bob Dylans svar på alle de mennesker, der forsøgte at udlægge hans tekster på den ene eller den anden måde for den undrende offentlighed. Og Bob Dylan ville bare med den her sang sige, klap i, I forstår ikke en skid. Og så altså, har jeg jo tillagt den selv noget, hvad det ligesom handler om, at nogle gange, når man bliver ældre, går der op for en, at man var meget gammel i sit hoved, da man var yngre. Fordi når man bliver ældre, så får man flere nuancer på paletten, ja, og bliver lidt mere kynisk, også over for den, man var engang. Sangen hedder i hvert fald My Back Pages, og er en rigtig god gammel sang i Sing Sing Sings repertoire, og vi er glade for at spille den hver gang. Vi tager den frem. Det sagde hun også i går. Ja. Yes, my God stood hard when that's like press, too noble to neglect. Deceived me into thinking I had something to protect. Good and bad, I define these terms quite clear, no doubt, somehow. Ah, but I was so much older then, I'm younger than so much older than, I'm younger than that now.